Goddag og velkommen til den her lille video med MuseScore, hvor vi kommer lidt ind på nogle forskellige ting omkring bindebuer, synkoper, halvnoder, fjerdedelsnoder, ottendedelsnoder, punktering, nodeinput, tekst, gentagelser, og eksportering selvfølgelig til sidst af MIDI-sporet. Det bliver rigtig hyggeligt. Se, nu starter vi lige den her MuseScore op her, og så laver vi lige en ny. Og titlen, det skal være en protestsang mod kartofler. Rådne kartofler. Når vi så lige har fået skrevet de her undertitler, komponister og så videre på, så kan vi jo selvfølgelig gå videre. Så kan vi lige vælge os nogle instrumenter herinde. Det jeg gerne vil have, det er et klaverinstrument. Det vil sige tangent. Der var det. Og man kan selvfølgelig vælge alt muligt andet. En masse blæser og en masse andre instrumenter. Men vi skal bare lige have klaveret her til lige at bære melodistemmen. Jeg behøver ikke den her bassnøgle, så den fjerner jeg lige. Boom. Så der kun er diskantnøglen her tilbage. Yes. Og så kan jeg selvfølgelig se i mit nodebillede, som jeg har her ved siden af mig, så kan jeg se, at den kører i en C-dur, så den vælger jeg selvfølgelig ved en tonart. Jeg kan se, at den kører også i 4/4, og jeg har en optakt her i, kan jeg se. Den har varighed af en 1/4. Så det er selvfølgelig det, jeg skal have her også. Måske ikke lige nær så mange takter. Sådan. Yes! Så ser det således ud. Så når vi starter op her, så som udgangspunkt, så kan jeg ikke trykke nogen noder ind i hvert fald nu. Lige nu, som det ser ud. Der kan jeg kun trykke rundt omkring på mit nodebillede her. Men det kan jeg gøre heroppe, hvis jeg trykker på den her. Den hedder node input. Så kommer der lige pludselig nogle noder frem her. Så kan man selv placere, hvor inde på linjerne man vil have noden. Og selvfølgelig heroppe har vi værdierne af noderne. En 1/4, en 1/8, en 16, og så fremdeles. Og der er selvfølgelig også halvnoder og punkteringer også her. Der kommer også bindebuer og overbindinger heroppe. Men vi starter lige ud med at skulle have 2/8 på de sidste 4 slag, altså optakten her. Således sætter vi lige en halvnode herover. Sådan. Og en 1/4 node her. Hvis jeg nu gerne vil have en synkope ind over den her taktovergang her, sådan så jeg rammer med en 1/8 på et overslag herover. Så kunne jeg gøre det således her. Sætter vi dem her og her. Så kan man nemlig bruge de her bindebuer. Den her, lige præcis den her tone vil jeg gerne have sænket i lyd, sådan så man ikke hører den. Derfor så bruger jeg den her bindebue. Så springer den tone over og spiller den næste. Så her vil det blive spillet på et, hvad man kalder lift. Den går på et overslag, den der. Man kan også bare bruge en punktering, så sæt den. Hvis vi nu for eksempel sætter en punktering her. Men punkteringen den gør det, at den forøger nodens værdi med 1,5. Det vil sige, den plusser op dens egen værdi, plus 1/2 af den. Det lægger vi oveni dens egen værdi. Så, hvis vi sætter den her, så kommer der automatisk en synkope ind over. Og smart. Hvis jeg nu gerne vil have hele det her til at blive gentaget, i hvert fald herfra og hertil, så kan jeg sætte en gentagelse. Det kan jeg gøre herover under gentagelse og spring. Her, de her 2 prikker her, slut gentagelse, den sætter jeg heroppe. Og hvor jeg gerne vil starte den fra, sætter jeg start gentagelse. Det kunne godt være heroppe, men det er herfra. Hvis jeg nu gerne vil lave tekst til, så kan jeg bare trykke på en af noderne. Så kan jeg trykke Ctrl-L. Så kommer der sådan en lille markør op her. Så kan man skrive sit tekst.